alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en Q&A, og jeg har en hemmelig gæst med. Velkommen til Kalle! Og vi har også lige nogle tilskuere på, som en, der sidder herovre, og to, der sidder herovre. Vi skal svare på nogle spørgsmål, som der blev skrevet ned for nogle af vores klassekammerater. Ja, og jeg tænker bare, at vi går i gang. Står der her, hvor gammel er du? Jeg er 11. Jeg er også 11. Okay, godt. Det er næste spørgsmål. Så, hvor mange søskende har du? Jeg har 2. Jeg har 1. Godt. YOLO. Hvad er din yndlingsfarve? Min yndlingsfarve, det er nok sort og hvid. Min, det er nok orange og turkis. Hvad er din yndlingssang? Min yndlingssang, det er nok... Hvis du har det, så må du gerne sige det først. Ja, Christopher Free Fall. Min, det er så nok Justin Bieber med Cold Water, hvor han synger den sådan live, hvor han sidder med sit eget guitar. Hvem er din yndlingssanger? Justin Bieber. Christopher. Hvornår har du fødselsdag? Jeg har fødselsdag den 1. oktober. Jeg har fødselsdag den 23. november. Okay. Hvad er dit stjernetegn? Mit stjernetegn, det er vægt. Og mit, det er skytten. Okay. Hvor gamle er dine søskende? Mine søskende, det er min storebror på 13 og min lillebror på 9. Ja, min lille søster, hun er også 9. Men lige følger med. Ja, og det var sådan de spørgsmål, vi havde. Og så ses vi i min næste video. Hej!